Ja, jeg sidder her med Rasmus Kjeldahl, som er direktør i Børns Vilkår. Og Rasmus og jeg har snakket lidt omkring udsatte unge og efterskoler. Og Rasmus, har du nogle gode råd til os på efterskolerne? Hvad gør vi omkring de unge? Hvad er det, man skal være meget opmærksom på, når man har med ungegrupper at gøre, og ikke mindst unge, som måske også mistrives? Altså efterskolerne har jo en meget vigtig funktion i, at det opbygger relationer mellem børn. Det er jo sådan, kan vi se på børnetelefonen, at lige så snart børn er over 12 år gamle, så er relationen til andre børn og unge langt vigtigere end relationen til de voksne. Og det gør, at når man træffer beslutninger om, hvorvidt man skal sende en ung på efterskole, om man er voksen eller har en anden relation, altså om man er forældre eller har en anden relation til barnet, jamen så skal man prøve at se det ud fra barnets perspektiv, og der er det et netværk og stærke forbindelser til andre børn og unge måske det mest afgørende for at komme videre i sit liv. Det er det for almindelige unge, men det er det selvfølgelig i særlig grad for udsatte børn og unge, som ofte har et svagere netværk i udgangspunktet. Og er der nogle ting, som du tænker, at en efterskolelærer, som sådan så skal være opmærksom på i den forbindelse? Ja, altså det er jo, om man har om man er tilstrækkeligt inkluderet i det fællesskab, som er på efterskole. Der er jo, når man tager på efterskole, har alle børn jo hørt historier om, hvor fantastisk en social oplevelse det er at komme sådan et sted hen. Og hvis det så ikke lige fungerer fra den første eller fra den anden uge, så kan der opstå en meget dyb skuffelse. Og der gælder det jo nok om at for det første få forklaret børnene, at det tager lidt tid at bygge de her relationer, som man ikke opgiver lige med det samme, men selvfølgelig også at se, hvordan kan man støtte de der relationer, fordi det er meget vigtigere end de aktiviteter og den undervisning, som i øvrigt foregår. Tusind tak, Rasmus.